Jamen hej alle sammen, det er Brita her, og velkommen til. I dag har jeg egentlig ikke tænkt mig at snakke så meget. Jeg vil egentlig bare lave et shoutout til min Snapchat, og vise jer nogle af de ting, I kan få på min Snapchat, hvis I tilføjer mig derinde. Det er hudlig hud! We'll be right back.
Ja, som I kan se, så er min Snapchat fuld af skills. Det er en masse skills fra sidste år, og også nogle for nylig og fra mine rejser. Det er selvfølgelig ikke kun skills, jeg poster på min Snapchat. Jeg poster også lidt fra min dagligdag, og hvor jeg nu befinder mig henne, og fra mine rejser, og ja, og meget andet. Så ja, du har simpelthen mulighed for at følge lidt mere med i mit liv, og finde ud af, hvor jeg egentlig er henne i verden, og hvad jeg egentlig går og laver. Så ja, tilføj mig på Snapchat, hvis du vil følge lidt mere med i mit liv, og selvfølgelig også for at se en masse skills. Og det sidste, hvis du er ny herinde, så husk selvfølgelig også at abonnere på min YouTube-kanal, og så ses vi næste gang.